Kære alle sammen, så nærmer sommerferien sig virkelig for alvor. Vi har netop stået herude i skolemusen og givet afgangsbeviser til vores meget dygtige 9-klasseelever. Det er imponerende, som de har leveret. Super flot. Man kan kun blive stolt både af eleverne, men sindssygt også af vores dygtige lærere, som har arbejdet med dem i 10 år. Vi trænger en sommerferie, det gør vi alle sammen, det tror jeg godt, I kender hjemme også. Og vi kigger bare ind i et kommende skoleår, hvor der bare kommer til at ske så mange spændende projekter. Jeg vil starte med at nævne et, som vi glæder os rigtig meget til. Det er jo, at vi simpelthen får genskabt vores kantine. Den står klar her på Hellebækskolen per 1. august. Og det betyder, at vores udskolingselever, de kan holde pause dernede. Så i stedet for, at vi transporterer 250 udskolingselever op på klubben, så kommer klubbens personale herned, og så er det faktisk muligt for, at man kan købe sig et måltid mad. Og det kommer også til at gælde for resten af mellemtrinene. Ikke at de kan være dernede, men de kan købe maden nede i kantinen. Over på Aberup, der står det heller ikke stille. Der har vi simpelthen en gruppe af nogle frivillige forældre, som er ved at udvikle på et eksperimentarium. Vi har fået bevilget 250.000 kroner af det, der hedder Green Leaf-puljen, og vi har faktisk også søgt flere midler. Så der kommer til at ske alle mulige mærkelige, spændende ting her på skolen, sådan på det fysiske plan. På det pædagogiske plan, så kommer vi også til at arbejde med at være en skole, som bliver ved med at udvikle sig. Vi har vores grønne skole, det kører derudad. Og så har vi jo det her med, hele kommunen er jo i gang med at prøve at se, kan man lave en mere rummelig folkeskole. Og det er rigtig spændende, og det betyder, at vi har sat en masse initiativer i gang nede i vores indskoling, hvor vi ligesom skal starte med at prøve at lave nogle andre læringsmiljøer og en anden pædagogik, som gør, at vi bliver mere rummelige, ikke sådan set bare for alle skolens elever. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Så har vi vores gruppetilbud, som er også noget nyt, som nogle af jer måske kender om, og det er jo børn, som på en eller anden måde bøvler lidt i livet, og har det svært, som så i perioder eller længere tid kan gå i vores gruppetilbud med fuld fagpakke. Ja, så der er vild gang i den. På ledelsesfronten, ved I, som jeg også skrev ud, der har vi fuldtallige i ledelsen igen per 1. august. Det bliver rigtig godt. God sommer til alle sammen. Nyd det. Vi glæder os til at se jer igen 12. august klokken 8. Veludhvilet og afslappet og alt muligt andet. God ferie til alle sammen.